Anders, tillykke med 3 point. Tak. Sætter du os lige igennem kampen? Ja, yeah. Det bliver langt hen ad vejen også. Den kamp, vi sådan forventer, de kampe, der er i anden division, det bliver en hård fight. Jeg synes, vi sidder rigtig godt på spillet i første halvleg. Jeg synes, vi får sat rigtig gode ting op. Jeg synes, vi finder nogle gode rum og får også skabt nogle gode chancer. Heldigvis så får vi kun lagt en enkelt ind, og vi kunne faktisk godt have lagt et par stykker ind. Anden halvleg, det bliver mere den, der er lidt mere nervøse. Kommer de nu tilbage, og hvordan der var ledes? Ikke? Og så slækker vi lidt på det, og så kommer de sådan langsomt ind og får tilløb til nogle chancer, uden det sådan bliver voldsomt. Så jeg synes, at det langt hen ad vejen sådan en fortjent sejr, men en arbejdssejr og en sejr, som kommer på, at vi holder ved på at bare knokle til sidst. Vi vidste, at vi blev svært derovre. 3 point i dag, og med de andre resultater en mindende, så ser det godt ud lige nu. Jeg har ikke set de andre resultater nu, så det må jeg lige ned og kigge på, men uanset hvad, så er det vigtigt, at vi tager hver kamp for sig. Og det gjorde vi i dag, og vi tog til Sjælland og fik en sejr. Det var vigtigt. Men det bliver unødvendigt spændende i anden halvleg. Ja, det kan man sige. På en eller anden måde, så er det jo også et andet hold, som gerne vil, ikke? Og på trods af, at de havde en hård kamp i benene fra Jolster, så knoklede de alligevel på. Og vi fik ikke rigtig, fik rigtig lagt de få chancer, vi fik i anden halvleg, og fik vi ikke rigtig lagt ind på hylden. Og, men når man ikke gør det, så er det rart, at man kan spille til 0.